kamp. En tight kamp, der kæmpes under 81 kilo. Det er ligeledes en A-klassekamp, og den er berammet til 3 gange 3 minutter. Første kæmper på vej i ringen kommer fra Grækenland, fra Songas team på Rodos. Han er tidligere IFMA European Champ, og han er WBC Nation Champ. På vej i ringen til sin 21. kamp. En varm velkomst til det blå hjørne, Kleantis Kyriakou. Og så skulle der gerne gennem røgen komme en herre fra Grækenland ud. Kleantis Kyriakou, og han er her. År gammel fra Rodos. Og så har vi et fejl af ringe, at du vil være lige af de fald. Hans modstander til det modsatte hjørne kommer fra Siam Muay Thai. Han er tidligere MTGP verdensmester, han er ISKA EU-champ, og han er 3 gange dansk mester. Så er der underholdning, mine damer og herrer, så I skal være høflige og hjælpe ham på godt på vej i ringen. Til det røde hjørne, Frederik Winther! Frederik Winther på vej i ringen. Virkelig, virkelig dygtig i sit fag. Ja, det bliver spændende. Ja, det gør det. Og jeg husker sidst, vi var her i Brøndbyhallen, der var han altså ude i tårne, men endte altså med at sende sin modstander i tårne. Ja, han stod vel egentlig for dagens knockout. Det må vi sige. Og det var altså i titelkamp. Og han kommer jo ikke mere, Frederik Winther fra Siam, der er hans klub. Siam, Nørrebro, København. Hvad så, publikum? Giv ham nu en kæmpe hånd her i Brøndbyhallen. Ja, når han ikke dyrker thai-bokse, så er han i gang med at studere til at blive ingeniør. Frederik Winther, der er blevet 30 år. Ja, det sker jo for os alle sammen. Ja. Det er jo mange år siden, jeg var altså 30, ikke at blive ingeniør, men at blive 30. Ja, han er en meget sympatisk fighter. Ja, bestemt. Og det er klassen op til 81 kilo. 3 gange 3 minutter er menuen. Nu så vi jo den seneste af de græske fighter, som vi havde oppe, at de bestemt havde noget at komme med. Absolut. Og mon ikke det her også er tilfældet. De kommer jo begge fra Rodos. Jeg ved ikke, om de kommer fra samme klub, men jeg kan håbe på, at han kommer med lige så meget som hans græske kammerat. Og de bliver kaldt til ringens midte med det samme. Ikke tid til så meget thai-dans denne gang. Nej, han er hurtig til at kalde dem ind. Ja, det er fint nok. For lige at sætte det helt på plads, Frederik Winther altså med de røde handsker. Hans græske modstander med de blå handsker. Første gang omgang. Ja, det er godt sige. Ja.
Så jeg ved godt, man kan se, at han ikke er UF'en grækeren. Nej. Han ligger til at have fint overblik. Ja, jeg synes, der måske er en lille smule respekt for begge to. Ja. Det er jo nok meget godt, men du har ret. Han ser bestemt ud, som om han er en værdig modstander. Det er godt, Frederik. Ja, han kan slå hårdt, Frederik, det ved vi. Han kan slå hårdt, og han kan godt finde ud af at bokse også. Så. Åh, det er godt. Fanger lige i sparket med paraden der, Frederik Vendt. Han skal lige snært tættere på, før han kan aflevere de der krumme slag. Der. Flot arbejde. Flot han arbejde. Kommer godt igen, Grækeren. Ja, altså. Det gør han. Jeg skulle lige til at sige, det er dumt at, tage, dumt at blive stående og tage dem. Ja, det er godt. God albu. Men Grækeren kæmper flot imod os. Det er fint. Ui, god albu der, Frederik. Og den kunne mærkes. Den kunne mærkes. Nu skulle han altså lige trække luft ind. Fremragende. Nu skal han komme ind og afslutte omgangen ordentligt. Sådan. Spark igen. Godt dybt flag også, hvad jeg venter. Han skal slutte med det spark med højrebenet. Der. Godt. Øj, var det godt, Frederik. Øj. Han fandt her venter i hjørnet. Øj. Skal der følges op. Og det er løbet siden ud. Fremragende afslutning af Frederik Venter her. Ja, det var flot. Det var flot. Men ellers en forholdsvis lige omgang, synes jeg. Det synes jeg også. Det synes jeg også. Altså, der er et plus til Frederik, det er der ingen tvivl om. Men jeg synes, at det blå hjørne, Grækeren, han gør det rigtig godt. God afslutning her. Han bliver lige løbet over ind til sidst, men det er det. Han tager meget godt i paraderne, ikke? Altså. Jo. Jeg ved ikke, om vi ser dem. Der er lige på et tidspunkt, hvor Frederik går ned og faktisk gør noget, som jeg sjældent ser, men som jeg godt kan lide. Han går ned og forsøger at slå en højere albu til kroppen. Ja. Og det er sjældent, man ser albuslagene til kroppen. Ja. Så her er afslutningen på runden. Ring and free. Seconds out. Anden omgang skal vi have sat i gang. Og det sker her. Anden omgang. Som du siger, han er hurtig til at bytte dem. Ja, det er han nemlig. Han kommer kontra. Ja. Så hurtigt han kan. Ja, ja. Syrensen virker lidt fysisk stærkere og venter. Det der korte spark, Frederik har oppe i midten, der rammer i mellemgulvet hver gang, den gør altså også ondt. Ja. To gode spark, og dybt slag efterfølgende. Fint til at vente. Sådan. Igen. Igen. Kom, arbejde, mens du står derinde. Sådan, ja. Ja, ja. Flot dybt arbejde. Men han vil gerne kontra. Ja. Ser det ud til Grækeren. Han, ja, han går og venter på det. Ja. Ikke for mig for selv at starte til. Åh,
Og hvis sådan et sving rammer, som man kommer med der. Det kan være farligt. Ja, det så vi jo Frederik sidste kamp, bare med modsat fortegn. Ja. Tættere på, før du laver den der malbue. Sådan, træd frem, når du gør det. Det er flot. Ja. Det er 2-3 gange, har han gjort det nu. Det kommer ikke helt rent ind, men... Nej, men det taber grækeren. Ja, det gør det. Ja, det gør han bange for, hvad der kan komme. Men han er nødt til at blive mere påpasselig, ikke? Ja, ja. Sidste halve minut kører vi på. Jeg kan godt lide den dybe venstre for Frederik. Ja. Hvis den rammer rent, så er det også en, der lægger folk ned. Og det har Hans Jørgen også set. Ja, ned til kroppen bliver der råbt. Ja. Slut på anden omgang, og... Ja, ja. Han sætter sig for alvor på kampen nu, Frederik ja. Winter, synes jeg. Ja, nu er der ingen tvivl om, at han fører. Som du selv siger, så virkede det som om, at grækeren måske lidt for længe gik, var afventet på at komme i en kontra. Ja. Måske har han indset, at det er der, hans chance er. Men så skal han altså så skal han satse alt på det der sving, som han har slået et par gange ja. Med venstre hånden. Fysisk, der tror jeg, jeg ved ikke, om man kan sige sådan, at Frederik Winter kan slide ham op på den der albu. Var god. Ja, han misser den første og kommer så ind med nummer to. Ja. Ikke? Det er fremragende. Og det er der, hvor jeg mener, at hvis han formår at træde ganske få centimeter frem, samtidig med, at han afleverer albuen, så er det det, der afgør det. Men du kan ikke stå stille og slå den. Ja, det kan du godt, men det har ikke samme effekt. Ringen fri. Han får dobbelte isposer på... Så kan vi godt tåle et lille bivel op her. Tredje og sidste omgang. Sidste omgang. Så må der godt komme lidt tempo på. Tredje og sidste omgang. Gode kombinationer der fra Winter. Sådan, ja. Ja, ja. Prøv kombinationen af sparket og hooket. Der. Åh, det er godt. Øj, flot knæ, der kom der. Kig igen. Ja, dem er han altså god til, dem der går ned i midten der. Flot, flot albu, men han bliver ramt igen, altså han bytter ja. Dem, som vi har snakket om før. Og bliv ved. Få et lille cut også, Grækeren. Ja. Ja, der var den. Der var den, som du efterlyste, Kim. Den kan mærkes. Også i morgen tidlig. Og det var ikke engang leverslaget. Det var faktisk ned i... Det var lige i mellemgulvet. Ja, og den er... I sækken, som jeg plejer at kalde det. Ja, en opfølger på de spark. Ja. Og så får sådan der, så kommer sparket igen, sammen. Ja. Men nu skal han slå venstre hånd dybt i stedet for. Derover er. Ja, derover. Åh, det er godt bokset. Det er godt, ja, Frederik. Det er godt. Ja, det er fremragende afslutning her. Sidste sekunder af kampen. Og der er vist ikke længere tvivl om, hvem der vinder der. Ui. Bomber der mange. Altså, stadigvæk masser af tid. Stadigvæk minut næsten. Nå, jeg synes, tro kun, der var 30 sekunder tilbage. Jeg tror, de ser forkert over i ringen, og ja. Det var det, du hørte måske. Ja. Så kan han jo godt nå at afgøre det. Så skal du bare holde tempoet ja. Det, min ven. Ja.
men han kan godt tage imod her. Ui, den sad godt igen. Ja, der er ikke meget modstand tilbage nu. Nej. Øj, igen godt dybt op og så knæ. Øj, hvor er det godt. Flot indsats af Frederik Winther. Sidste 30 sekunder har vi taget fat på nu. Suveræn tredje omgang, han har lavet her. Han skal bare blive ved med kombinationen. De sidder jo suverænt godt. Øj. Ja, flot, flot tredje omgang. Ej. Han lige lukker af med for lige at sætte det hele på plads her. Ej, det, det var virkelig, virkelig overbevisende. Ja. Der blev ikke efterladt noget til tvivlen der. Det gjorde der ikke. Fik virkelig sat pres på. Og så kunne han heller ikke komme på kontraen nærmest. Det knæ, du lige viser, han lige viser der. Altså, ufatteligt, han bliver stående. Ja. Men han var veltrænet. Og der kom Kyriakou, det var han. Ja. Men der er også grænser for, hvor meget man kan modtage uden at lige mod i gulvet. Man prøver at se de bomber, der mange der. Der er altså meget, der rammer. Ja. Og så lige spark også. Knæ og det hele. Jamen, det er gode kombinationer, ikke? Det er højt og dybt, og det er spark og backspin elbow. Ja, og flot. Jamen, altså, han prøver det hele. Det er jo fremragende. Ja. Stærk indsats af Frederik. Ja, flot fight. Flot fight. De der dybe, de... Og dem der, han kommer med til sidst, hvor han forsøger sig i begge sider med de dybe slag. Det er flot. Og så fortjener de en kæmpe bifald. De to herrer heroppe i ringen, mine damer og herrer. Vinder af denne aftens 12. kamp, en tegnkamp under 81 kilo, er en klassekamp, som gik 3 gange 3 minutter. Blev med dommerstemmerne 3-0. I det røde hjørne, Frederik Winther! Ja, Frederik Winther selvfølgelig vinder af den her kamp. Ja. Men også stor ære til herren fra Grækenland. Jeg synes, ja, det synes han kæmpede, hvad han kunne, og i første omgang synes jeg faktisk, han var fint med. Ja, jeg synes, det var en fremragende kamp. Og jeg synes heller ikke, han var ufarlig i den sidste halvdel af tredje omgang. Ja, der var han ikke mere. Der havde han ikke mere at komme med, så skulle det være et feberstød, ikke? Men, fremragende kamp. Og dermed så er det tid til en omgang reklamer, inden vi er tilbage med en titelkamp. Så bliv endelig hængende her på Pluto. Her hvor vi lige får et par highlights med, og så har vi lige en kort reklamepause. Se nu knæet, der kommer der. Boom! Ja, det var en flot indsats.